Åndedraven danser neurotiske rytmer ud i de tomme lokaler. Tomme Lises fingernegle vibrerer mine navngiver, mens genganger Clausen i persillebedet rusker og rumsterer. Dansevisen er dagens storme, jeg holder fri fra nu af og lister råbende rundt i kvarteret, hvor farligmusen dikterer dagens ret uoverskueligt at være eller ikke at kunne gennemskue i urimelighedens vanvid, i den magiske højfrekvente udgydelse og prædiken om fremtidens visioner. Frihedens fragmenter bobler op i små doser i drømmespejle, jeg ikke genkender mit jeg i. Så jeg tager mig til hovedet, hvor hatten sad og pirker med penselstokken til det virvar, der omkredser det gale, mens temperaturer og temperamentet stødt stiger til niveauer, hvor nuancen ikke længere er til at øjne, til et helt støbt, uperfekt, kaotisk kosmos. Harmoni er fortidens fragmenterede spejle, der kun svagt huskes som noget af det yderste og absolut sidste i et ekko fra en fjern fortid. Jesus og Jesus er ligemænd i mærkbare diskussioner om drikkevand og om hybenroser, om hverdagens driver og gloser, om ligesind til ligemænd, lig og lirkassens toner, og om hyppige dialoger, om diagnoser, divergens og dobbeltmorale, om at manifestere, om at positionere sig med rundsave albuer, uden rimelig rummelighed for andet end det egoistiske jeg. Men hør mig, doktor, fortæl mig, hvad fejler jeg?